Hej, jeg hedder Magnus Vigilius, og jeg skal synge rollen som Steva Bulia i operan Junufa, som skal opsættes til august på Den Jyske Opera. Jeg glæder mig meget til det. Det er første gang, jeg skal synge Steva. Det er også første gang, jeg skal synge på Den Jyske Opera, så det er to gange debut der. Og rollen som Steva er en fantastisk spændende rolle at lave som tenor, i og med, at det er en meget dramatisk rolle, der skal synges højt og kraftigt meget af tiden. Han er sådan lidt af en skidt kæl. Det er også meget sjovt som tenor at få lov at ikke at skulle være helten, men at skulle være skurken, kan man godt kalde ham. Men sådan som det jo altid er med en skurk, så skal man specielt som ham, der skal portrættere ham, finde ud af, hvorfor er det, han er, som han er, og prøve at finde det sympatiske, eller i hvert fald, om ikke andet, så forståelige frem i karakteren Steva. Og det er sådan det, som jeg synes er det allermest spændende ved Steva Bulia. Jeg glæder mig rigtig meget.